Roskilde Festivalen er kendt af alle, ikke alene her i Danmark, men simpelthen ud over hele verden. Det er jo også den største begivenhed i Roskilde hvert år. Og derfor har jeg ønsket, at vi skulle prøve at tale lidt om Roskilde Festivalen, fordi jeg tror ikke, der er ret mange, der ved, hvor meget arbejde og hvordan man i det hele taget planlægger sådan et arrangement. Fordi det er jo et arrangement, hvor der kommer 70.000 gæster plus alle de frivillige. Og det er det, vi skal så prøve at høre lidt om, hvordan det startede og hvordan det har udviklet sig. Og hvem er bedre til at fortælle os den historie end Esben Danielsen? Og derfor er jeg rigtig glad for, at du ville komme. Velkommen til dig. Og derfor vil jeg gå lige på hårdt og sige, hvordan startede den idé med Roskilde Festivalen? Jeg tror, det er vigtigt faktisk at spole en lille smule længere tilbage. Der var i 30'erne to foreninger i Roskilde. Jeg tror, det hed Foreningen Roskilde Ringen og Roskilde Byfestkomité, som var lavet, kan man sige, med det formål at lave arrangementer, lotterier, der samlede penge ind, især til socialt belastede børn og unge. Og de gik sammen i 60'erne og blev til én forening. Og det er før jeg blev født, så jeg har fået fortalt, at der var nogle virkelig sjove byfester i Roskilde, der havde høj hat og kyse. Og derfor var der sådan set en forening i byen, som var vant til at lave arrangementer, men altid med et almennyttigt formål. Så i 1971, der går to gymnasieelever ude på Katedralskolen, og de er inspireret af Woodstock, og jeg tror også, man må sige, det var lige den tid, hvor der startede nogle festivaler rundt om i verden, også i Danmark. Nyborg Festival, tror jeg, er den første, der er i Danmark. De beslutter sig for, at man skal prøve at have en festival i Roskilde, og har snakket med en bondemand om at lave det nede ved Borg Vejle Vig, hvor Borg Vejle-dagene, hvis folk kender dem, det er nogle år siden, de holdt op med at være der, nogle store gymnastikdage, lå smukt ud til vandet. Og der var det deres plan at lave en festival. De var langhåret og flippede, og da bondemanden så dem, så siger historien, at så kunne de ikke få lov at være nede på Vejle Vi alligevel. Så derfor ved et tilfælde endte de med i august måned at komme ud på Roskilde Dyrskueplads, hvor den første Roskilde Festival så blev afholdt. Den hed ikke Roskilde Festival på det tidspunkt. Den allerførste festival hed Sound Festival. Og meget charmerende kostede det 30 kroner at komme ind, og på billetterne står stadig nede ved Roskilde Vi, fordi dem havde de lavet til, at det skulle være dernede. Og den originale plakat har vi i dag, og arrangementet blev både en stor succes og en stor fiasko på én gang. Forstået på den måde, at der blev solgt ca. 3.000 billetter, men der var nok noget i omegnen af 10-12.000 mennesker plus. Fordi det der med hegn og sådan noget, og vagter og sådan noget, det var der ikke på det tidspunkt. Så det blev en stor fest, men nok også så stor, at den voksede de glade arrangører af hende. Og derfor så havde de slet ikke taget, kan man sige, stilling til, hvor meget det krævede at rydde op og få tingene organiseret, så det var et kæmpe arbejde for dem bagefter. Og historien siger også, at det er noget, vi har lidt svært ved at få konfirmeret helt, men at de var sammen med en impresario, altså det, der i dag hedder en booker, som havde fikset musikken, og alle pengene undervejs blev låst ned i bagagerummet på hans bil, og han forsvandt altså undervejs, også med pengene. Og vi har siden fået henvendelser på festivalen fra noget familie til ham om, at de synes, de mener, der er noget mere til historien end som så. Og det er vi ved at prøve at bore i, men han har altså åbenbart boet i Italien og sådan noget. Så man har aldrig rigtig fået opklaret historien. I hvert fald var der ikke helt penge til at få ryddet op. Og de to gymnasieelever, der stadig bor her i byen, og vi inviterer jævnligt på festivalen, de måtte bruge de næste sommerferier til at køre med aviser for at betale på regningen, og kommunen skulle ligesom rydde op. Men potentialet var det så man i byen, og på det tidspunkt var kommunaldirektøren Jacquet, han sad i det, der dengang så hed Foreningen Roskildefonden, som var den her, der havde lavet byfester og alt sådan noget. Og han tog fat og syntes ligesom, at man skulle forsøge at prøve at fortsætte arrangementet. Og jeg kan ikke alle historien, der tog man fat omkring Erik Larsen, som var den første han leder. Og så i 1972 lavede man i den forening, jeg arbejder for i dag, regi, deres første Roskilde Festival, det var så i 1973. Den første var i 1972, og i 73 kom Fantasy Festival, så også ude ved Dyrskuepladsen. Hvordan blev den så afviklet? Der var der ligesom lidt styr på det, hvis man må bruge det udtryk. Ja, fordi der var der jo kommet en forening ind over, der havde prøvet en række ting, så der var det i en mindre skala, men der var stadigvæk med de her cirka 10.000 mennesker,
og over 2 dage, og det gik rigtig, rigtig godt. Man lavede det sammen med en amerikansk musikbooker eller agent, der hed Tony Scott, og så voksede det derfra. Altså, så var det meget vellykket, og i 1973 bliver det så kaldt Roskilde Festival for første gang. Nej, det passer ikke, i 74. Hvem stod så bag ved det? Altså, hvornår kom der sådan, skal man sige, en decideret planlægningsgruppe? Jamen, det har der gjort allerede fra nummer 2 i 1973. Allerede der begynder det at være organiseret, og vi er i gang med sammen med Rockmuseet faktisk at få samlet op på det, så man kan få sådan helt historien ned i detaljen, men sådan med det, jeg kender til det, så allerede derfra begynder man at nedsætte en ledelse, som har heddet alt muligt forskelligt igennem tiden. Det, jeg tror sågar, den hed Festivalkomiteen i nogle år og sådan noget i den stil. Og det er også der, hvor Leif Skov ret hurtigt kommer ind over. Han er skolelærer i Viby og kommer med en skoleklasse op og hjælper til. Og Henrik Rasmussen, som er direktør i dag, er også med fra den første festival, men hjælper lidt til, og langsomt bliver de så en del af foreningen Roskildefonden, som har til huse nede i Ungdomshus. Og så udvikler festivalerne sig og gror lige så langsomt, og det tror jeg er en vigtig læring og forståelse af, hvorfor Roskilde Festival er blevet til det, den er i dag, at det er gået lige så stille. Der er mange, der laver nye arrangementer i dag, der skal være kæmpe store fra starten. Men nu tænker jeg jo sådan lidt på, hvordan det er i dag med campingpladser og bespisning. Hvordan var det i starten? Jamen, som man siger, selve tankegangen var den samme, men der var ikke den opdeling. Der lå man i telt over det hele, og der skulle være 3 meter mellem teltene. Så det var overalt på pladsen, også helt inden foran scenerne. Man sov alle steder i sit telt, og bespisningen, jeg kan huske nogle af historien fra det første festival, der havde man svært ved at få det til at køre. Så der fik man bare nogen fra Grøntorvet ned og stå og hjælpe med at sælge lidt, og nogle lokale erhvervsdrivende og sådan noget. Så den model, der er i dag med foreninger, der driver det, den kom først lige så langsomt i løbet af årene. Og jeg tror, man må sige, at den model, som Roskilde Festival har i dag, fandt for alvor sit rette leje i 80'erne. Altså, hvor i starten var det meget et mødested og måske rigtig meget peace, love and harmony. Alt mulig musik, alle mulige ungdomskulturer, en reaktion mod samfundet, blev til mere en skarp musikalsk festival fra 80'erne. Nu er musikken jo det primære. Hvordan planlægger man det? Hvordan lader man sig inspirere? Jamen, det er en meget, meget stor opgave. I dag har vi en musikgruppe, og det har vi haft gennem mange år, som arbejder ligesom redaktionen på en vis. Altså, helt frit. Der er ikke nogen, der kan stille krav til dem på en anden måde, end den musikalske kvalitet skal være i top. Og man kan sige, at det, der er vigtigt at forstå for et musikprogram, har det været gennem siden slut 80'erne, hvor fokus har været på, kan man sige, nye stjerner. At finde fremtidens musikalske helte. Der har musikgruppens opgave, kan man sige, været ikke at lave noget, man bliver enige om, så bliver det nemt laveste fællesnævner, men nogle mennesker, vi har tiltro til som eksperter på et område, der kunne få et frirum til at lave et musikalsk præsentation, der var helt særligt. Og der er de researcher året igennem. Vi bruger publikum rigtig meget og har altid gjort det. Publikum er jo verdens bedste øjne og ører hele året, og skriver og ringer og i dag e-mailer og alt sådan noget til os. Og det giver en masse input, og så rejser de verden rundt på messer, festivaler, andre steder, og ser selv masser af musik. Så det er sådan lidt ligesom, når man skal have forskningsresultater, tror jeg, på et eller andet forskningsområde. Man skal kende de rette tidsskrifter, de ringe hjemmesider, man skal ud og se det. Og så er det meget centralt på Roskilde Festival, at vi har set musikken i live, og ikke kun indspillet, fordi det er noget helt andet. Det skal fungere live, og det har været kernen altid. Vil det sige, at I har en gruppe, der ligesom tager ud og, skal vi sige, og oplever de forskellige band? Fuldstændig. Og de har så en hel masse folk omkring sig, som de stoler på inden for forskellige genrer, som også hjælper dem. Så på den måde kan man sige, er der sådan et helt system af folk, som tjekker musik ud. Og de rejser også rundt i hele verden. Jeg har selv været med nogle steder. Jeg har også selv haft en kort periode i vores musikgruppe, hvor for eksempel i Austin i Texas er verdens største messe for musik. Der spiller mere end 1000 bands. Så der får man jo set sådan noget, og så ellers handler det jo også om at snakke med andre i branchen om, hvad er spændende, og så selv følge op på det. Nu sagde du, I lytter. Det vil sige, har I sådan også mulighed for ligesom at sige til dem, der kommer på festivalen, at give input? Absolut.
Absolut. I dag er det sat system på hjemmesiderne, men det har altid været sådan, og en lang tradition for lange breve og alt sådan noget med dedikerede folk fra hele verden, der har en tro på, at vi gerne vil hjælpe ny musik frem. Og det vil sige, det har folk også tit engagement i. Og det er helt forrygende. Altså, vi har lige haft bandønsker på vores hjemmeside, der går mange, mange, mange tusind. Og det bruger vi til at navigere ud fra. Altså, det er rigtig, rigtig godt. Og jeg har selv i min tid siddet og svaret et utal af publikum, som skriver dedikeret om bands musik, de elsker, de har set. Bedre, man får det forærende. Det handler bare om at holde øjnene og ørerne åbne og være god til at sortere, for der kommer selvfølgelig alt for meget. Det må også, det vil jeg nemlig også sige, det må jo være drønsvært, når I får sådan et læs og tage stilling til. Ja, men det er super svært, og i dag går udviklingen jo også endnu hurtigere, end den har gjort gennem tiden. At et orkester, man finder her i efteråret, kan allerede være røget gennem taget til foråret, så det skal på en kæmpe stor scene, eller være blevet helt ligegyldigt. Altså, det er jo, der er branchen jo i dag meget, meget med fart på, så det er bare blevet endnu, endnu sværere. Men det er opgaven, og det er vores musikgruppe er dem, der skal man sige, hvert år skal stå på mål for, at de har lavet det rigtige udvalg. Har I også sådan en helt ny band med? Ja, vi har hver eneste år en scene i år, eller de senere år, der har været med 24 helt nye bands. Det har været gennem tiden været mange forskellige ting. Det har faktisk også været sammen med, der har været noget, der hed Faye Befa i gamle dage, som også var meget til stede i Roskilde, som var sådan de nye bands i Danmark. Nu er det nye bands fra Norden, vi har fokus på. Altså en hel scene til det, og det har der altid været gennem tiden. Det kan man sige, det er nok Roskilde Festivals varemærke, at vi finder musik, som vi synes er potentiale for en fremtid. Sådan lidt frækt sagt, kan man sige, de store navne er på for at samle og for at få folk til at komme, der ikke kender festivalen. Og når de så har været der, så opdager de, at de rigtige guldkorn ligger gemt i bands, som man aldrig kunne se andre steder. Og det har jo bredt sig til også på verdensmusikken for eksempel, at man kan se musik fra den tredje verden i Roskilde, som man ikke kan se nogen steder ellers. Så på den måde er det noget mere, kan man sige, at give sådan en unik buket af blomster. Nu nævnte du selv scene. Hvordan har det udviklet sig med scener på festivalen? Jamen, i starten var det jo bare nogle scener. I 1977 sker der det helt legendarisk, at Rolling Stones har en tur, hvor scenen skal ligne deres logo. Jeg ved ikke, om folk kender det, men det er en mund, en stor rød mund med en tunge ud. Og den orange scene, vi kender i dag, det var overlæben i det her setup. Men det gik ikke så godt. Rolling Stones synes ikke om scenen. Og det firma, der lavede den, gik konkurs i England. Og der hørte vi om den og sendte folk over, der fik fat i scenen og fik den repareret, der manglede en masse af det. Så i 77 efteråret hentede vi scenen til Danmark, og i 1978 kunne vi for første gang sætte orange scene op. Et lidt andet udseende har i dag, men grundkonturen er det samme. Og Bob Marley var en af de første, der spillede på scenen. Og siden har den udviklet sig. Den scene, der er i dag, er fra 2001. Og har samme form, men er en helt ny scene, og den er 30% større end den gamle, jeg vil sige meget større. Og den har fået nogle brush op i løbet af tiden, men i dag er den jo blevet ikon. Altså, der er ingen tvivl om, at orange scene er kendt i hele verden. Og den er også berømt, tror jeg, fordi musikerne skal gøre noget særligt. Normalt spiller man bare i en firkantet kasse, og det er måske meget betegnende for Roskilde Festival. Vi laver ingen firkantede kasser, vi har en særlig form, som gør, at musikerne lige skal gøre det særligt, både i deres setup og måden, de spiller på. Og scenen er berømt også for publikum, altså det der er sammen. Ja. Så på den måde er orange scene jo nok blevet den helt særlige fortælling om vores scener i dag. Det tror jeg, du har helt ret i. Hvor mange forskellige scener har I? Altså hvis vi nu tager ind på selve, nu siger jeg dyrskuepladsen, ja. Fordi det er jo alt det primære. Ja, altså i dag har det faktisk udviklet sig til, at dyrskuepladsen er centrum, hvor man mødes, men arealet ude omkring er meget, meget større. Fordi i dag er det jo 9 dage, og der bor, ja, vi faktisk op ved sidste år solgte 85.000 billetter, og der er mere end 30.000 frivillige og musikere, og sådan noget, så det var en by med 130.000 mennesker. Og der kan man sige, at de scener, vi har i dag, det svinger hele tiden, dem er der udviklet i, men nu er der 8. Den allermindste hedder Gloria, bare for at give et billede, og skal næste år være inde i en af dyrskuehallerne, stallene derude. Helt lille, intim, og handler om meget flot dekoration, lys, sammen med intim musik, måske kun en med en guitar på scenen. Så det er lige fra det allerstørste Bruce Springsteen på den seneste festival, til det allermest skrøbelige og intime, som man måske ikke kan se andre steder. Nu nævnte du selv udenomsområdet, og at festivalen nu er 9 dage. Hvornår startede man med det der?
Det er gået langsomt. Det blev ret hurtigt til 3 dage. Det gjorde det allerede i 70'erne. Den fjerde dag kommer på i 1988, hvor Sting er meget berømt på det tidspunkt og kommer og laver en endagskoncert på den næststørste scene, som dengang hed Grøn Scene, som også er en meget berømt scene. I dag hedder den Arena Scene. Og det var simpelthen en ekstra dag, man skulle købe ekstra billet til i det år. Men efter det blev det hængende, og så blev det til 4 dage. Og i dag er det i virkeligheden blevet 2 festivaler. Vi kalder det 4+4. Og de første dage på camping består af aktiviteter, man laver sammen. Sport, lege, der er masser af kunst. Og så åbner festivalen midtvejs op for musikdelen om torsdagen, og så bliver det til musik på de her 8 scener. Så det er sådan ligesom, kan man sige, en stor legeplads for unge mennesker fra hele verden, som så bliver til en stor musikoplevelse. Så i dag er det ligesom blevet til 2, og det er kommet step by step. Det her, det er først sådan i de sidste 10 år, det for alvor er blevet til sådan en kan man sige, 2 festivaler i en. Hvad har ideen været med det? Jamen, jeg tror, at hvis man skal forstå Roskilde Festival, så skal man i virkeligheden forstå publikum. Og publikum opfører sig ikke rationelt. Altså, de gør ikke det, man forventer. Og det har hele tiden været publikum, som sådan langsomt 2 år havde lyst til også at være på campingpladsen mere og mere. Så det har udviklet sig på den måde. Og nu, hvis man tager derud, tror jeg, man vil se det meget mærkeligt, at folk kommer 2-3 dage før campingpladsen åbner. Og der er mange, mange tusind mennesker, som sidder og venter ude foran hegnet, og man tænker, hvorfor det? Men der har de altså måske i gang i allerede nu festival nummer 3, der ligger inden hegnet åbner, for at de så kommer ind. Og så det udvikler sådan i et tæt samspil med at forstå og arbejde sammen med publikum. Og det er en af nøglerne til, at Roskilde Festival er der stadigvæk og er så stærk. Det er på grund af, at publikum er tæt på og helt inde i hjertet. Og de kommer år efter år. Det må man sige. Men jeg vil også lidt videre, fordi det er jo virkelig noget af en begivenhed. Kan man ikke næsten sige, at festivalen, når den er til stede, så er det en by i byen? Jeg tænker på, at der også er andre ting, forretninger og sådan noget i forbindelse med festivalen. Der er ingen tvivl om, i dag der er det faktisk forkert at kalde det en festival. Så sagt på den måde, at festival i dag jo er betegnelsen for nogle mennesker, der samles som et kulturarrangement et eller andet sted, udendørs ofte. I dag er det en by. Det er en by, der er dobbelt så stor som Roskilde by. Man bor meget, meget tæt. Og så har den alt, hvad en by har. Altså, der er faktisk mange, der kommer rejsende. Der er 2 arkitektprofessorer, der i Aalborg har skrevet en bog om det. Hans Keep hedder den ene, den kan jeg anbefale. Der handler om den midlertidige by. I virkeligheden er det her et by-eksperiment. Altså, de vil kalde det et blik på, hvordan unge i fremtiden kunne finde på at opføre sig og være i en by. Det betyder for eksempel, at der er 200 madudsalg, altså der bliver solgt 2,5 millioner måltider mad. Kvickly Hyrdehøj, som mange kender her i Roskilde, som er en stor Kvickly, den flytter ud på Roskilde Festival, og der er den dobbelt så stor. Ikke i butik, fordi det er sådan en, hvor man går til en skranke og får det udleveret, men den sælger dobbelt så mange varer. Så man kan sige, at det er på den måde en voldsom, voldsom stor ting, og det tror jeg er meget svært for folk at forstå. Altså, jeg plejer at anbefale folk at tage en gåtur, det tager altså 2 til 3 timer at gå rundt på hele festivalen. Og så får man en fornemmelse af byens størrelse. Jamen, kan man det som almindelig borger? Gå en tur på festivalen? Det kræver billet jo, når festivalen kører. Men sidste år arrangerede jeg en cykeltur for alle dem, der boede tæt på omkring festivalen, lige inden publikum kom ind. Og det gør vi altså igen fremover. Det var første gang, vi gjorde det, og det var smadret sjovt. Og det gjorde nemlig, at man som borger her i byen, man ikke lige samler til selve festivalen, kunne komme ud og se, hvad det var. Og det tror jeg, vi skal være meget bedre til, fordi så møder man hinanden. Der var rigtig mange, som havde boet ved festivalen, men aldrig været inde på den. Og det fik man en fin indtryk af. Fordi, nu nævnte du Kvickly og mad, men der er jo også andre forretninger, apotek osv. Ja. Er de der stort set alle sammen? Jamen, alt hvad man kan. Altså, det eneste, vi sådan set ikke har, det er et sygehus, fordi det ligger lige ved siden af. Men vi har skadestuer, altså forstået som samaritter og førstehjælp og sådan noget. Så alt, hvad man kan forestille sig i en by, du har fuldstændig ret. Der er apotek, altså der er tøjbutik, der er frisør. Altså, alt hvad du kan forestille dig, man har brug for i en by, kan man finde på Roskilde Festival. For behovene er jo det samme, når man bor der i 9 dage. Har der været nogle tidspunkter i det her forløb, som du lige vil trække frem, hvor der er sket særlige store ting? Altså, det er der ingen tvivl om. Altså, det er omkring 80'erne, der får vi den musikprofil, vi har i dag. Og måske billedet gjort ved U2's koncert i 1982, som ligesom peger på, at her er vi på vej frem med et virkelig flot musikprogram. Så er der i midt-90'erne, 95-96, det er første gang, der bliver sat loft over, mange gæster, der må komme. Ellers er de bare kommet, og der var altså 90.000 betalende gæster.
på en meget mindre plads end i dag. Vi var ikke lige så mange mennesker i alt dengang, men der var altså lidt flere betalende gæster. Så der satte man loft over, og det var også der, at Roskilde Festival faktisk fik Nordisk Råds kulturpris og havde 25 års jubilæum. Altså det tror jeg, det har været omkring sådan lige der, der skete virkelig noget. Havde vi en frygtelig festival i 2000. 9 unge mænd døde til en Pearl Jam-koncert. Roskilde Festival var inden den ulykke kendt som den mest sikre festival. Så alene det, at det kunne ske på Roskilde Festival, gjorde, at man jo måtte aflyse mange andre store begivenheder, fordi med det sikkerhedsopbud, der var på Roskilde, havde man slet ikke de andre steder. Og der tror jeg, det var sådan set blevet festivalens endeligt, hvis det ikke var fordi, at så mange frivillige mennesker har haft Roskilde i hjertet og kom og sagde, nu skal vi hjælpe festivalen videre. Så 2001 var også en meget speciel festival, for det var i virkeligheden et tilbageblik og en minifestival på 2000. Og Roskilde Festival brugte en del år på at komme forbi den ulykke, hvor alt har stået i sikkerhedens tegn helt naturligt. Og er i dag, sådan tror jeg, ved at være sammenlignet med, meget ligesom i midt-90'erne, altså virkelig på en højde. Og så skal man også lige nævne 1991, 1997, 2003 og 2007, for det er med regnværsårene, for alvor. Og den skal man nævne i festivalet. I 2007 der fik vi 100 mm regn på en dag. Det har vi aldrig prøvet noget lignende. Og det er for dem, der har været der, nok nogle af de billeder, man husker. Det er det ordet smatten på opfundet i 1991 som Roskilde Festivals plads. Der er nogle sjove fortællinger, men det siger måske også noget om, så man plejer med et smil på læben at sige, der plejer at være 5-6 år mellem regnvejret, selvom det ofte selvfølgelig er de billeder, der går verden rundt, når det regner rigtig meget. Men det vil sige, at alle disse mennesker, de bor faktisk ude i det område. Er det forstået? Ja. Der er vel måske en 10-15%, som bor enten i Roskilde eller København, enten fordi de bor her i forvejen, eller fordi de bor hos nogen, de kender. Men altså et eller andet sted mellem 85-90%, de bor simpelthen ude på festivalpladsen, langt de fleste i telt. Er der nogle andre ting, du godt lige vil fremhæve som noget specielt? Altså jeg tror, det der er meget vigtigt at fremhæve er i virkeligheden, at musikken er så stærk, at det er det, der er billedet på festivalen i dag. Men der har faktisk altid været to elementer mere. Kunst, som har været meget stærk samtidskunst, og så vores holdningsarbejde. Og jeg tror, man vil se i fremtiden, at vi prøver at blive endnu bedre til, at de kan komme op på siden af musikken. Men det har altid været der. Roskilde Festival har altid været stedet, hvor kan man sige, man tog hånd om nogle humanitære strømninger og problemstillinger. Og det tror jeg er værd at nævne, også gennem tiden. Det er også derfor, man fik Nordisk Råds kulturpris. Det er derfor, vi har haft Václav Havel, da han virkelig efter Østeuropa kom ud af det kommunistiske mørke, kom han og var til stede. Altså, vi har haft sådan nogle kulturpersonligheder igennem tiden, og senest i 2009 var vi jo nok en af de mest markante civilsamfundsaktører omkring klimaforandringer og var med med alt det, og havde klimaministeren Connie Hedegaard her og hele verdens fokus samlet et halvt år før, der skulle være det her i København. Så der er sådan nogle stop ved siden af festivalen, som er rigtig spændende, som jeg tror, man skal forstå sammen med musikken, for hvorfor er det særligt? For musik kan man jo opleve mange steder i dag, men det er alle elementerne samlet, som laver det der helt særlige gryderet. I kender sådan en helt særlig gryderet med en hemmelig ingrediens, man kun kan få et sted. Det tror jeg er sådan en Roskilde Festival. Nu nævnte du selv det der med bespisningen, og det kan vi jo tale lidt om senere, men er det det område, hvor der er flest frivillige involveret? Det er nok det enkelte område, ja. Altså i dag er det sådan, at sidste år var der 32.000 frivillige, og det er steget langsomt for årene, fordi selvfølgelig flere dage og mere og mere aktivitet. Og cirka 20.000 af de 32.000 organiseres af et foreningsliv, som oprindeligt var lokalt. I dag er det fra hele Sjælland, lidt Sverige, lidt Jylland. Og der er maddelen langt, langt den største. Det er simpelthen foreninger, der især kommer. Der er også nogle enkelte restauratører, der kommer ind. Man kommer ind og laver en madbod og stiller op med alle deres frivillige og tjener til foreningens formål. Og det er helt unikt. Hvordan er jeres samarbejde? Fordi har I sådan ligesom indflydelse på, hvordan det skal foregå? Ja, altså det har vi. Jeg tror, set udefra, så tror jeg, at mange vil sige, at Roskilde Festival er svært at samarbejde med. Og jeg vil give dem ret. Det er fordi, vi har rigtig mange meninger om, hvad der skal foregå, hvad der skal være. Og det tror jeg næsten giver billedet. Frivillige mennesker, som sidder med bordets fritid, der er mange idealer og drømme om, hvad man skal lave. Og det gør det besværligt.
Derfor tror jeg også meget, at foreningslivet vil sige, at vi er svære at arbejde sammen med. Men så hvert år skal foreningerne her til 1. november søge, og vi vil gerne have for eksempel på maden et meget differentieret udbud. Det skal være lavet af friske råvarer. Vi vil ikke have fast food forstået som dårlig mad, men gerne hurtigt lavet mad. Men for frisk råvarer, det skal være økologisk. Stiller krav til en hel masse ting, som ikke kan være økologisk, kan være lokalt produceret eller fair trade. Vi har sådan, kan du følge, en hel masse settings for, at maden skal være god, ikke for dyr, man skal prøve mange forskellige ting. Man skal både kunne få burger eller sushi eller en helt spændende vegetarret. Så det billede af maden er faktisk meget godt billede på alt, hvad vi laver, hvordan vi går til alle de her aktører, vi arbejder sammen med. Ja, det er jo klart, det er et kæmpe arbejde. Der er lige en anden ting, det der med Stilhedens Katedral. Hvordan kom det ind? Ja, jeg ved faktisk ikke, hvordan det kom op. Det er et meget godt spørgsmål. Men det var jo, altså de kirkelige kræfter har jo altid set, at der er behov for i virkeligheden ro og omtanke, og at man kan snakke om at have det svært, når der er rigtig mange mennesker til stede. For der er ingen tvivl om, at Roskilde Festival tiltrækker jo nok også nogle mennesker, der søger et indhold i deres liv, fordi det pludselig er et frirum for det normale samfund. Så vi har sådan en gruppe, og der har der altid været et rigtig fint samarbejde med kirkelige kræfter om at komme ind og lave det der rum, hvor ligegyldig tro og religion handlede det mere om at få tid til at sidde sammen og snakke sammen. Og så lavede de, så kunne man få vasket sine tæer. Og det var sådan en sød måde i virkeligheden at få skabt et rum, der handlede om at være et pauserum for alt det andet. Men jeg mener at kunne huske, at der i nogle år var en festivalgudstjeneste. Er det ikke rigtigt? Det er fuldstændig rigtigt. Jamen helt sikkert. Og der var jo en kirke på pladsen. Den er der ikke lige nu, men altså, som jeg simpelthen var en teltkirke. Altså, så det element har der også været med. Ja, jeg bliver også lige nødt til at runde, fordi når nu alle festlighederne er over, og det er jo altså et bredt publikum, både unge og ældre, ja. Er der ikke noget med, at der faktisk er nogen, der simpelthen vender tilbage hvert år? Jo, vi har rigtig mange mødt en i år, en svensker, som havde 15 armbånd syet på en vest. Altså, så der er rigtig mange, der har været der rigtig mange gange. De fleste er på festivalen i gennemsnit 3-4 gange. Det er sådan dem, der er flest af. Men så har vi gruppen af fans, for hvem det bliver en livslang ting. Og det gør det også for mig selv. Ikke? Jeg har været der første gang i 1988, ikke? Og hvert år siden. Sådan er der jo rigtig mange. Men jeg læste også, du har sagt til pressen, at det ikke er mor og fars festival. Ja, og det var der jo mange, der blev sådan lidt stødt over. Og i virkeligheden er det jo for at sige, at Roskilde Festival er det udgangspunkt, den har haft lige fra starten. Nemlig et frirum for unge. Og det betyder ikke, at mor og far ikke må komme, men det er bare ikke mors og fars værdier, der er styrende for festivalen. Og det tror jeg, det havde folk lidt svært med. Og måske også fordi mange nu er vokset op med festivalen. Men nu er det altså deres børn, altså frirum, også for dem. Og der kender vi jo alle sammen, hvordan kan det være mellem børn og deres forældre. Der kan være mange spændinger. Så jeg tror, jeg fik trådt lige ind i den spændingskreds, uden helt at være klar over det. Der er så lige en anden ting, jeg også bliver nødt til at vende. Det er jo, når nu musikken slutter, ja. Og folk skal til at forlade pladsen. Ja. Hvad tænker I så, når I skuer ud over skraldepladsen? Jamen altså, jeg tænker jo, at det handler rigtig meget om det samfund, vi har lavet. I virkeligheden har du og jeg og mange omkring os været med til at opdrage unge mennesker til en brug og smid væk kultur. Det må vi jo sige, at vi har. Og det er Roskilde Festival et billede på. Campingudstyr er for rigtig mange unge mennesker ikke noget, man bruger flere gange. Det er engangs. Vi ved mere end halvdelen af teltene bliver efterladt. Det er forfærdeligt. Vi vil rigtig gerne være med til at forandre den her tilgang. Men vi må indrømme, at vi ser den jo også i resten af verden. At vi køber ting og smider dem væk, for de koster ingenting. Så vi håber, at det faktisk, når du nu spørger til det, en af vores vigtigste indsatsområder frem, det er, hvordan kan vi være med til at gøre en forskel for, at unge mennesker passer bedre på ressourcerne i samfundet. Ja, men vores tid er ved at være gået. Hvordan ser du festivalen fremover? Jeg tror, at Roskilde Festival endnu mere vil blive et billede på fremtidens bysamfund. Et eksperiment, hvor man kan prøve alt muligt i byen. Hvor musik er et element, hvor kunst er et andet, men hvor det lige så meget handler om, hvordan vi som mennesker er sammen. For eksempel med ressourcer eller fælles aktiviteter. Så man vil fortsat se Roskilde Festival? Det er jeg slet ikke i tvivl om. Lige det aller sidste spørgsmål. Når I nu får jeres økonomi, hvem bestemmer, hvem I donerer penge til? Vi er en bestyrelse, som ligesom alle mulige andre foreninger, valgt af de frivillige, og de beslutter, hvor pengene skal være. Ja, men vi hører mere om festivalen og dansk frivillige, så jeg siger tak for det. Tak.